Niklas. Tag det roligt, du. Du er ikke min mor. Nej, det gør man ikke. Du skal sidde herovre. Det hedder det nye drej. Noget som der ikke har drej. Hej. Vil du prøve at spille på min telefon? Jeg får Aalborg dit spade. Vil du prøve min telefon? Ja, prøv at spille på den. Se, han ødelagde min telefon. Hvad må jeg se? Ja, han ødelagde den. Prøv at se. Fuck, han er desværre. Det kan jeg desværre. Lille lort. Kan vi få... Du får en... Undskyld, min herre. Kan se til. Nej, du så kom så tilbage. Du glemte noget, lille ven. Her. Nej, ikke med dig. Nej, stop. Stop. Ikke med dig. Tak.